Jeg tror, jeg skulle tage den lidt senere, men så tager jeg den her. Er I klar? Væk med efterlønnen, 17 milliarder kroner. 40.000 færre offentlige ansatte, 20 milliarder kroner. Udlicitere mere, skaf 15 milliarder den vej. Fjern eller halver de ordninger, som man giver til at støtte specifikke virksomheder. I dag bruger man 24 milliarder på det. Lad os sige, at vi henter 10 milliarder på det. Indfør en lille smule brugerbetaling i den offentlige sektor på sundhedsområdet. Det er nogen, der siger, at det lyder godt nok grimt. Det har de i Sverige. Vi har det jo også i Danmark. Der er ikke ret mange, der går til tandlæge gratis. Men sig, at det skal koste 50 kroner at gå til den praktiserende læge, 75 kroner eller 50 kroner, og det samme for at få en overnatning på hospitalet. Så skaffer man 5-7 milliarder ekstra. Sæt skatten ned på de maks 40% på arbejde, så får man minimeret det sorte arbejde. I dag skal man tjene 1000 kroner for at give en håndværker 100 kroner i hånden. Hvis man får en maksskat på 40%, så skal man kun tjene 360 kroner for at give en håndværker 100 kroner i hånden. Lad I mærke til, hvad der skete her? Jeg skaffede 80 milliarder kroner. Det tog ikke 12 minutter. Men det her det er rigtig pænt. Jeg skal lige gøre den færdig. Fordi det har et spørgsmål. Den anden vej rundt den der. Prøv her. Var der noget af det her, der gjorde ondt? Op med lappen, hvis der er nogen, der siger noget af det her, det gjorde ondt. 2, 3, synes det gjorde ondt. 4. Hvad var det så? Ja, må jeg godt spørge bare en gang, når vi kom ud til mine hårde meddommere. Hvad gjorde ondt? Hvad der gjorde? Ja. Jeg synes, jeg er helt med på brugerbetaling i sundhedsvæsenet på visse punkter, men jeg synes, at det er en lille smule risikabelt, fordi jeg tror, altså der er nogen, også selvom det er bare 50 eller 75 kroner, der ikke vil have råd til at gå til lægen, fordi når du kommer til lægen og skal behandle et eller andet problem, så ikke nok med, at du skal betale 50 eller 75 kroner, du skal altså også lige betale til din receptpligtige medicin. Det skal du i forvejen. Jamen det er klart, men det bliver altså lige pludselig meget dyrt. Nej. Så hvis jeg skulle være med til en løsning, så synes jeg, at det skulle være sådan, at vi forsøger at ramme dem, der går til lægen uden grund. Ja, men det er også det, man gør med det her. Altså det her, jeg skal lige huske at sige, alle de tal, jeg har, der er ingen tal, vi opfinder selv. Det er alle sammen vismandsrapport, arbejdsmarkedskommissionsrapport, velfærdskommissionsrapport. Vi opfinder ingen tal selv. Pointen er her, de tal, som jeg har nævnt, 50 kroner, det er mindre end i Sverige. De dør ikke på gaden i Sverige på grund af det her. Det gør de ikke. Og det kommer vi heller ikke til her. Men så lad os trække de 5 milliarder ud, så har jeg fundet 75 milliarder.